den politiske udmelding om, at der skulle nogle bygninger til vores område, så synes vi, at vi kunne ikke gå hen over julen, uden at vi havde ligesom fået nogle fakta på bordet om, hvad der faktisk skulle ske. Mødet det foregik, det er utroligt positivt, og der var en rigtig god stemning, hvor folk fik svar på de spørgsmål, som jeg også kunne have fundet på at stille, som jeg ikke kan besvare selv. Jeg vil godt stå, og det er derfor, det er så vigtigt, at vi får det møde for de faktuelle ting, der er på bordet. Eller på bordet, det lyder så kategorisk, men for svar på de ting, som dagligdagen kommer til at betyde for os borgere, når vi skal leve sammen med det her, og på en god måde, ikke også, der, hvordan vi kommer kan vi sige, hurtigt tæt ind på dem, og det er det, jeg synes, vi har fået nogle værktøjer på i dag, som er, hvad det gør, at vi roligt kan gå til julen, og så derefter, så trækker vi virkelig i arbejdstøjet med at være parat til, når de kommer jo. Det er jo det, vi kan, sådan ligesom kan fornemme, at opgaven ligger. Der var nogle forskellige bekymringer om, hvem det er, hvor de kommer fra, og hvordan de vil indordne sig i lokalsamfundet. Hvad tænker du om det? Det har jeg ikke nogen problemer med. Altså, jeg kan måske godt forstå, at der er nogen, der ytrer sig på den façon. Personligt kan jeg sige, der er det ikke noget, der optager mig så voldsomt. Vi har jo også mennesker herhjemme, det er danskere, som ikke er enige med os, og sådan vil det være. Der vil være forskellige opfattelser, ikke også? Og det er en udfordring selvfølgelig, men de er mennesker ligesom vi andre, og det er den vinkel, jeg bruger at se på det på. Så hvad kommer det til at ske i den kommende tid her i Ryslinget? Jamen, der vil komme til at ske et utroligt stærkt netværk. Det er jeg slet ikke i tvivl om, når jeg kan se herhen ved bordet, hvordan folk skriver sig op, hvor de vil gå aktivt ind og hjælpe de her personer, der kommer her til at få et godt liv her, så lang tid som de nu er her. Og hvad skal der ske, som det der har I holder i? Vi holder det næste arbejdsgruppemøde, det holder vi den 15. december. Sådan er, hvad det er, at grupperne de er funktionelle inden jul. På det er, hvad det er, 15. januar hørte du godt Christian Fink sige, at hvad det er, der kommer de første ind til Ryslinge. Der vil vi gerne være beredt, sådan at vi står deroppe, hvad det er, om ikke den første dag, så i hvert fald så dag to. Så hvad er din opfordring til borgerne i Ryslinge her? Ja, det er det i allerhøjeste grad, og også til mig selv, han har sagt, at vi er med på det på den måde, som vi nu kan i forhold til vores arbejde, kan få det til at fungere sammen. Og Jørgen Christoffersen, vil du lige rejse op? Det er manden, der står for vores gruppearbejde.